Velkommen til Rigtig Kaffe. Mit navn er Morten. I dag skal vi se på et produkt fra Bodumsen, en chokoladefætter her, kande med pisker til. Jeg har også lige taget en Bodum mælkepisker med, elektrisk mælkepisker og så lidt chokolade. Sådan der, vi starter her i øvrigt en ny opbevaringskrukke, boks fra Bodum i polycarbonat, som gør, at den er i princippet fuldstændig umulig at ødelægge. Så nu gør vi lige sådan her. Doseringsmæssigt afhænger det jo meget af, hvilken type kakao man bruger, og hvilken smag man godt kan lide. Så der må man prøve at eksperimentere lidt derhjemme. Nu putter vi lige sådan 4 gange 7 gram i, der var det, vi siger, stille herovre. Tænder for vores mælkeskummer, og det der er vigtigt på mælkeskummeren, det er, at man lige får, specielt til en Bodum her, men også de fleste andre, det er, at man får taget piskerne af, når man bare skal varme mælken, for ellers så får man mælkeskummer. Det er ikke meningen. Så den her er lige taget af, fyldt op til max angivelsen på indersiden af mælkepiskeren her, og har sat den i gang med at varme mælken op. Og lige så snart den har gjort det, så rører det ned i kanden her, og så sætter vi lige toppen på, og så kører vi et par gange op og ned her, og kan så herefter servere en forhåbentlig fantastisk gang varm chokolade. Og den hamrer der ud af. Til at drikke chokoladen af, der har vi taget sådan et Bodum Pavina glas med termo, som er fantastisk til at holde på varmen, også når vi laver kakaodrikke. Super smart med, jeg har fortalt et par andre videoer, men jeg gør det lige igen her, super smart med den her lille silikonedup, der sidder i bunden til at udligne trykket, når den kommer i opvaskemaskinen, så man ikke får opvaskevand ind i mellemlaget her. Og så synes jeg også, det er et fantastisk flot glas at servere i. Så er vi klar her. Af med den. Holder den lige lidt på skrå her. Og så hælder vi den varme mælk ned i der. Sådan der. Man kan selvfølgelig også varme det i en gryde, det bestemmer man helt selv. Og vi sætter toppen på her, og læg lige mærke til, at der er de her riller her, det skal selvfølgelig vende den vej ud, sådan der. Og så kører man lige et par gange her, til at få lysten til chokolade, der nu skulle ligge ned i bunden. Og voilà. En gang varm chokolade.